Hej så folkens, og velkommen til den aller første episode inden fra Minecraft. Det vil så sige, det er ikke min første episode fra Prison-serien, men fra Minecraft simpelthen. Vi er jo simpelthen skiftet server, og hvis I ikke ved, hvad det her de går ud på, så kan I gå tilbage og se min gamle video. Eller ikke min gamle video, den er ikke så gammel, den er en uges tid gammel, 2 uger gammel. Der Trian og jeg, vi flygter simpelthen fra Freakyville Prison. Og vi forklarer hvorfor i den video, så der er ikke noget at tage fejl af. Så ja, vi simpelthen hoppet herover på Minecraft. Og I tænker nok, fordi der var en masse spørgsmål i kommentarfeltet og så videre med om jeg stopper fuldstændig på Freakyville, og om jeg kommer til at optage inden for Minecraft, og om jeg laver en vagtserie, og der er en masse forskellige ting, så jeg vil gerne starte ud med at sige nogle af de ting. Og det aller første spørgsmål, jeg gerne vil svare på, det er: stopper jeg på Freakyville? Og, wow, der var en kiste, der åbnede. Men nej, jeg stopper ikke på Freakyville. Det gør jeg ikke. Jeg stopper på Freakyville Prison. Det gør jeg, fordi jeg synes ikke, Prison inde på Freakyville, det er så sjovt mere, i og med, at jeg har ligesom prøvet det hele. Jeg har været over det hele. Det har jeg også forklaret i sidste episode. Det var grunden til, vi flyttede det, fordi vi ikke har mere at lave, udover at skaffe en masse penge. Det får vi. Vi får en masse penge ved at høste, og det er ikke så sjovt at runde rundt og gøre det samme hele tiden. Og vi har ligesom prøvet det hele, vi har drillet vagter, vi har været næsten over det hele, og vi har set det hele, og vi kender det jo som vores egen bukselomme, så vi valgte at flytte herover. Og der har vi jo uendelige muligheder. Vi kan hele tiden bygge mere, Trian og jeg. Vi kan hele tiden bygge sådan hemmelige steder, og lave en masse sjov herinde, sådan så de også ser på noget underholdende, og det er ikke bare de samme slags videoer, hvis det giver mening. Så jeg stopper ikke på Freakyville, nej, men jeg stopper på Freakyville Prison. Nu spørger jeg sikkert, hvad kommer du så til at spille ind på Prison? Eller, ind på Freakyville. Og det, jeg kommer til at spille derinde, det er en ny serie, som der snart kommer op, og jeg vil ikke sige, hvad det er. Der er en masse game modes derinde. Der er Survival, der er Skyblock, der er Towny, der er, hvad der ellers, der er PvP. Der er en masse ting, man kan lave ind på Freakyville, men jeg vil altså ikke afsløre, hvad det er endnu. Og ja, den serie, den kommer snart op, men det er i hvert fald en serie, som jeg kommer til at lave. Så jeg kommer til at spille ind på Freakyville. En anden ting, jeg også kommer til at spille ind på Freakyville, når det er, at det kommer, det er Friheden, som jeg kommer til at lave en ny serie med. Så jeg kommer simpelthen til at spille Prison ved siden af, og så kommer der Friheden. Og så var der også, det relaterer sig lidt til det andet spørgsmål, som der var med, om jeg kommer til at lave en vagtserie. Og ja, det gør jeg. Jeg kommer til at starte en vagtserie op herinde fra Minecraft, hvor vi render rundt, hvor jeg jailer en masse random dudes, som har været uartige. Så ja, de skal bare ned med nakken, og dem skal vi sammen have gjort af vejen. Så ja, det bliver rigtig sjovt, og ja, jeg håber også, at I kommer til at nyde den her vagtserie her, som der kommer ved siden af det her normal person. Så jeg kommer til at have en, der hedder Prison, og så kommer jeg til at have en serie, der hedder Prison som vagt. Så ja, det kan I se frem til. Og det var vist det, som jeg ville svare på, lige inden vi går i gang. Men nu er vi altså heroppe. Vi er heroppe. Hvordan kommer vi ned? Jeg er jo i survival, vi går op hernede. Au. Og en anden ting, jeg lige hurtigt vil sige, inden vi sådan... Okay, der er barrier blocks her, kan vi lige... Okay, vi hopper hernede. En anden ting, jeg lige hurtigt vil sige, det er, at jeg har skiftet texturepack fra den, jeg selv havde lavet, til den her, der hedder Faithful 32x gange 32. Og årsagen til det, det er fordi, at jeg skifter snart over til 1,9 i min single let's play. Så ja, bare roligt, det er ikke endnu. Jeg bliver stadig 1,8, indtil at alt er blevet opdateret. Det vil sige, at jeg kan have shaders, og jeg kan... Rip. Og jeg kan have min timelapse mod med over i 1,9. Så der går lidt tid, men jeg vender mig til at spille 1,9 med den her texture pack, fordi at jeg synes ikke, det er så sjovt at sidde og rode med mine egne texture packs mere ind i de der mapper, fordi jeg ved ikke, hvis der er nogen af jer, der nogensinde har prøvet at lave en texture pack, så tager det rimelig lang tid, og man skal sidde og rode med nogle filer ind i nogle mapper, og det tager noget tid. Så det er ikke rigtig noget, jeg lige har overskud til, fordi jeg er doven. Jeg kan godt sige det, som det er. Jeg orker ikke at sidde og rode med filer og sådan noget. Så vil jeg hellere lave nogle videoer. Noget, som I også får gavn af. Selvfølgelig får jeg også gavn af en texture pack. Men jeg vil hellere lave nogle videoer og lave noget underholdende, end at sidde og rode med mine egne texture packs. Så derfor så spiller jeg med den her Faithful her. Det er en ret populær
ret populær texture pack, og der er rigtig, rigtig mange, der kan lide den. Den ligner det default Minecraft, bare lidt større opløsning. Lidt bedre opløsning hedder det. Så ja, jeg håber, at I også synes, det er udmærket, at jeg har skiftet texture pack til den her. Jeg kan være ja, det er bare sådan en, der er nem at vende sig til, den her texture pack. Og det er en, som de fleste, de kan lide. Der er i hvert fald ikke så mange, der har noget imod den, skulle jeg mene. Så ja, det vil jeg også lige hurtigt nævne. Og så skal vi simpelthen i gang med at spille Prison. Og det første vi gør, fordi vi starter helt forfra, starter helt tilbage, her på $100 har vi. Det koster 50.000 at rank op til B, og så tror jeg det koster 2 millioner at rank op til A. Men så langt skal vi slet ikke tænke endnu. Nu skal vi bare tænke på at få nogle penge og få en celle. Vi havde jo noget mad til at starte ud på, og så har jeg fået droppet nogle ting her, som jeg ved ikke om jeg kan bruge det til noget. Lige nu i hvert fald. Måske. Jeg kan godt bruge seedet, så vi skal helst ikke dø med det faktisk. Og så ved jeg også, at jeg har de her kits her. Og nu står der, at jeg har kit ultra, kit nice, kit kriminel og kit mester. Og så den her kit dumme hacker, fordi det er en historie med trierne. Der var noget hackerangreb og så videre. I kan gå ind og se deres video, de har lagt den op for nogle dage siden. Måske, hvis den her video den bliver hurtigt lavet, så har de lagt den op i går. Men ellers så er det i hvert fald i forgårs, at de har lavet den her, hvor de forklarer lidt om det her hackerangreb, de har haft. Så kan I også se de her console commands, der kommer hernede. Og det er simpelthen fordi jeg er OP på serveren. Så derfor har jeg også den her D-Tools Notch Color og Firework. Dem skal jeg ikke bruge, jeg skal kun bruge det her ultra nice kriminel mester og dumme hacker, som I kan se nede i chatten. Så ja, dem kan jeg bruge, men dem vil jeg først bruge, når jeg har fået mig en celle. Så ja, vi skal have fundet os en celle, og det tænker jeg bare, at vi lige, gør. Okay, trierne, de sagde simpelthen, at jeg skulle smutte over på kontoret for at få mig en nøgle. Og der skulle vist være en til at overrække mig en. Så vi prøver at smutte her ind. Hallo? Okay, der ser ikke ud til, at der er nogen. Mærkeligt. Må vi kan finde den selv. Der er ikke nogen skuffer, vel? Der er nogle kister herover, kan jeg se. Er der noget i dem? De er bare fyldt med papir. Hvad er det der? Arkiv til panel. Okay, jeg tror bare, vi lader den være. Og der har vi nogle nøgler her. Er der nogen, vi gider at have? Okay. Der er i hvert fald en masse rum ledige, kan jeg se her. Så det er jo lækkert nok. Okay, der er en. Tror ikke. Ja, vi snupper bare den og så. Okay, jeg tror den eneste ledige VIP celle, den skulle vist være herovre. Det skulle vist være den her. Fordi trierne de har ovenpå, og det har Anna.dk også. Og jeg ved ikke om festaben, jeg tror han har rykket op i B, men han var vist også her ovenpå. Eller også havde han den her. Det kan jeg ikke huske. Men der er i hvert fald en VIP celle her, og den står i hvert fald ledig. Virkede det? Vi kan komme ind. Ej, hvor cool. Okay. Nej, der er sgu da mega flot. Jeg har et køkken. Der er mange kister jo. Der er vildt meget plads. Og så har jeg en skraldespand. Og en grim plante. Yes, super, nice. Men jeg har i hvert fald et køkken. Er der. Der er ikke noget nede i dropperen. Okay, jo. Men der kan vi jo gemme ting. Hvad er det her? Ej, der er noget mad. Ej, hvor nice. Det ved jeg ikke lige, hvad er. Nå, det får vi vel. Det finder vi vel ud af. Hvor er det? Nå, cool. Okay, vi har nogle fine malerier over det hele. Og så har vi farm her. Okay, så vi kan faktisk så ulovlige ting, og så kan vi tjene en masse af parter. Nice. Parter til papper. Nå, men cool nok, så har vi den her celle. Det håber jeg ikke, at de finder ud af. Hvis de gør, så bestikker vi dem bare. Men vi har i hvert fald den her celle her. Det er nu vores. Så vi gemmer den her et hemmeligt sted. Jeg skal lige have fundet et sted, hvor vi kan lægge den. Vi kan ikke lægge den der. Der bliver den jo væk. Okay, vi må lige finde et sted til at lægge den her. Vi kan lægge den her. Okay. Øj, jeg tror der er noget lag. Kan vi. Okay, nej. Okay.
Køleskabet er gået i stykker. Det er lidt mærkeligt, det her. Det er rigtig mærkeligt. Prøv lige at overveje chatten. Okay, jeg tror bare, der er en lille smule lag. Nå jo, det er trierne, der er i gang med at lave nye celler, har jeg hørt. Så det er derfor, der er lag. Okay. Nå, men men ja. Oj, oh, ja, så. Uha. De skriver sikkert i chatten lige om lidt. Nå, well, vi kan lægge den her herind. Den kan ligge der i midten. Ja, der. Broadcast. Lavet lige 400 nye celler, skrev de. Nice. Nå, men ja, det er simpelthen vores nye celle. Vi skal have sået noget weed. Super, vi er allerede godt i gang. Og så skal vi have noget sortering. Vi kan allerede starte med at lægge kul derinde. Super, så er vi allerede godt i gang. Vi kan også have pickaxes. Uha, ej, det her det er jo mega nice. Vi skal ned og mine. Vi skal ned og have nogle ting. Og vi skal ned og have nogle flere penge. Så det tror jeg vi går ned og gør. Og så, så vender jeg tilbage lige om lidt, hvor vi har fået skaffet lidt flere ting. Okay, jeg kom lige i tanke om, at vi rent faktisk skal løbe herned i casinoet, nu hvor at vi har de her kits her. Så jeg tænkte, at vi ikke skulle prøve at vinde nogle penge hernede, og vinde nogle blocks, nogle gode ting. Så vi prøver at sige, at vi har en masse kits her, som I kan se. Vi har kit ultra, kit nice, kit kriminel, kit mester og kit dumme hacker. Og de andre, det er sådan nogle, som trierne de bruger til, når de skal bygge og så videre. Så dem skal vi selvfølgelig ikke tage. Men vi har... vi kan prøve at sige kit ultra først. Hvad får vi her? Vi får nogle nøgler. Lækkert. Og så har vi... vi får diamanter, og vi får nogle hakker. Og så noget mad. Der har vi det næste, det er kit nice. Okay, vi fik nogle flere nøgler. Vi fik næsten det dobbelte. Vi fik mere fra kit ultra, end vi gjorde fra kit nice. Men ja, det er to ranks, som man kan købe. Så har vi kit, der var en kit mester. Og der får vi svær og alt muligt. Og flere nøgler. Og den sidste, det var kit kriminel. Eller det er så ikke den sidste, fordi der er den her nye en nu, hvor de er blevet, deres server den var blevet hacket. Så vi prøver lige at tage den dumme hacker. Wow. Cool. Okay, så får vi en masse startup ting. Okay, nice. Men det som vi gerne vil gøre lige her nu, det er simpelthen de her nøgler her. Og hvad er det dyreste? Det dyreste, det er jo emerald, er det ikke? Det må det være. Så vi bytter lige om på dem der. Emerald. Så tager vi guld først. Okay, er vi klar? Vi har 8 guld, 4 diamant og 4. Kan man ikke trykke på mig selv? Jo. Okay, emerald det er bedst. Emerald er bedre end diamant. Okay, så vi tager først guldnøglerne. Okay, 4 iron starter vi ud med. Uha. Jeg gad godt, i den her der kan man ikke få diamanter, kan man? Nej, det bedste, det vi gerne vil have, det er iron i hvert fald. Og måske også kul. Ikke dirt, det har vi. Vi har også masser af dirt her faktisk. Men vi vil gerne have iron, så vi gerne bare en masse iron. Cobblestone, det er lidt noget lort at få. Okay, kul der er så udmærket. Og 3. Det kan vi faktisk også gå. Nej, vi har masser af 3. Lapis, okay. Okay, der fik vi iron igen. Og cobblestone. Okay, så vi har fået nogle ting. Som I kan se, vi har faktisk vildt mange hakker. Hold da kæft. Nå, hvad vil vi gerne have i den anden? Der har vi 4 af de her nøgler her. Der vil vi selvfølgelig gerne have diamanter og iron også. Så helst diamanter. Næst bedste, det er iron. Og så tredje bedste, det er kul, tænker jeg. Så det prøver vi. Diamonds. Nej. Okay, jeg håber på at få diamonds mindst en gang af de her diamant og emerald. Fordi man får rimelig mange. Okay, ikke nogen der. Og vi kan få vi kan få 4 diamonds her. Så det håber vi selvfølgelig på at vi får. Man kan desværre ikke vinde penge herover, men man kan selvfølgelig sælge alle de her ting her. Det kunne være vi skulle prøve det. Okay, kul. Kom nu med nogle diamonds. Sidste. Ej, vi fik ikke nogen diamonds. Vi må prøve igen i morgen. Det må vi simpelthen. Og så har vi noget... Vi har faktisk noget mad. Vi har rigtig meget mad. Nu vil jeg bare ikke dø med alt det her. Det kunne være lidt trist. Okay. Der er heller ikke så mange på. Jeg tror, der var 30 på eller sådan noget. Nå, men vi prøver simpelthen at løbe tilbage. Oj. Okay. Okay, der står en med iron gear her. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lagger lige her. Det er godt nok mærkeligt.
Nå, men jeg håber ikke, der er nogen heroppe. By the way, med hensyn til lag, så får jeg ny RAM i morgen. Lige nu så har jeg 8 GB RAM. Jeg får 16 GB, eller jeg opgraderer til 16 GB. Det skulle jeg meget gerne få i morgen. Og jeg regner med at livestream i morgen. Det vil sige, jeg ved ikke, det er nok på dagen, hvor jeg lægger den her video ud. Men det er så mærkeligt med de her lag spikes, det synes jeg. Men ja, skal vi lige have sorteret det her? Det synes jeg, vi skal gøre, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Se bare her, vi har fået inddelt det her i orden og kategori af items, så det her, det er nu sorteret. Og vi kan lige prøve at gå igennem, hvorfor har jeg sat kul hernede? Og vent, det vil faktisk sige, at jeg har en plads ekstra. Okay, så kan vi måske lægge armor hernede i, så kan vi have svær deroppe, armor hernede. Eller også så kan vi have svær og armor heroppe. Hov, sådan der. Og så kan vi have læder hernede. Hov, sådan der. Jeg tror, at det her læder her, det kan noget, når man højreklikker med det. Men ja, se bare her. Vi skal lige prøve at gå igennem det. Der er som sagt læder. Her der har vi tools. Herinde der har vi cobblestone og jord. Fordi de kan lige så godt lægge sammen. Så har vi svær og armor. Så har vi tre. Vi har ores, eller det vil sige de gode ting. Ja. Og så har vi mad. Hernede, der er masser af mad. Det er rigtig dejligt. Og så har vi wheat, fordi jeg er nemlig gået i gang med at dyrke lidt. Ja. Jeg har fået doneret lidt, som I kan se. Så derfor, så har vi lidt ekstra. Og nu skal vi egentlig bare vente. Jeg har også fået sat lidt ekstra lamper i her, fordi ellers så kunne det ikke rigtig gro. Så der blev nødt til at være lidt ekstra lamper i. Men det vil også helt fint. Så ja, det her, det er nu min celle. Jeg har også fået sat mit hoved ude her. Bum bum. Og folk, de kan donere til mig her, hvis de altså har lyst til det. Så ja, det er min celle. Jeg har også taget noget armor på, by the way. Nu hvor vi snakker om armor lige før. Så ja. Det her, det er min celle. Vi skal prøve at løbe op til triernes celle, fordi de har også en rigtig, rigtig flot celle. Og det er faktisk ikke dem, der har bygget dem. Det er en af adminsene herinde, tror jeg nok. Men vi kan lige prøve at løbe op til den. Der er faktisk ikke særlig mange inde. Klokken er også mange. Klokken er 10 om aftenen. Så ja. Øj, døren den står åben. Uha. Men ja, de har simpelthen også et hoved her. Og det har Mikkel. Emil har åbenbart ikke. Det er lidt mærkeligt. VIP-rum, Emil. Nice. Og de har også det her, sådan at man kan donere til dem. Men de har simpelthen sådan en her flot celle her. Malet af Charles. Ja, det er ham, der har bygget det, tror jeg nok. Jeg tror, det er det, han hed. Men de har simpelthen sådan et her flot sted. Og de har også en skraldespand, som ser sådan her ud. Så jeg tænkte også, jeg vil også lave sådan en skraldespand. Så ja, det har jeg også. Og så har de weed her. Uha. Uha. Men ja, det er simpelthen deres celle der. Jeg håber ikke ham, der han har svær. Det ligner han ikke, han har. Men Anna.dk, hun har som sagt celle heroppe. Hun har også en rigtig flot celle, må man sige. Hun har blomster og det hele. Øj, hvor fint. Nøj, og så har hun weed farm her. Det er vildt hyggeligt, den her faktisk. Den kan jeg rigtig godt lide. Og så har hun en masse ting, der er blevet doneret. Hold da kæft. Damn. Kan vide, om jeg får så meget. Holy moly. Hå. Nå, men ja, det er simpelthen deres celle. Og jeg tænker, vi skal ned til vores egen igen. Fordi det er der, hvor tingene de sker jo. Og der skal vi have. Vi skal have. Hvad er det, vi skal? Vi skal have sået en masse weed. Vi skal tjene en masse penge. Jeg tænker, at vi kan gå ned og sælge noget af alt det, vi fik for de her kids her. Med det samme faktisk. Så det tror jeg lige hurtigt, vi gør. Vi skal lige finde ud af, hvad vi gerne vil have og sælge. Vi kan i hvert fald sælge en masse af det her cobblestone. Vi vil gerne lige have en stack. Sådan der. Og så kan vi sælge. Jeg gider ikke sælge det der dirt, fordi vi har faktisk ikke så meget igen. Vi kan godt sælge noget træ. Ikke så meget. Sådan der. Vi kan sælge noget lapis måske. Jeg ved ikke lige, hvad man skal bruge det til. Så vi tager sådan der. Kul, det vil jeg gerne beholde. Mad, det beholder vi. Okay, vi går ned og sælger det her, og så ser vi, hvor mange penge vi får. Så det sted, man sælger det er herovre ved minen. Og der er donatorrum, og så er der normalrum. Og man kan sælge det for lidt. Man kan sælge tingene lidt dyrere herinde i donatorrum. Så det tror jeg lige, vi gør i hvert fald. Okay. Det er højreklik. Okay.
Vi har tjent næsten 100. Okay, never mind. Vi tjente faktisk næsten 200. Nej, nu kan jeg ikke regne. Næsten 300. Nice. Så har vi lapis. Vi kan ikke sælge tre, kan vi? Nej, det tror jeg ikke. Nå, så må vi sælge det her lapis. Hvad fik vi der? Vi er på 410. Okay. Nej, 522. Okay, og vi kan ikke sælge det her træ her. Det kan vi måske over i shoppen herovre i Spawn. Det må vi lige prøve at se på, om vi kan. Kan vi det? Ikke her. Man kan slet ikke sælge noget her, kan man? Nej, man kan kun købe. Nej, man kan sælge her. Okay. Nå, der står sælge. Nevermind. Køb, køb. Køb, køb, sælg. Man kan ikke sælge træ, tror jeg. Måske over i træminen, jo. Nu skal jeg lige tænke mig lidt om. Der er jo også en træmin her. Det er ikke en træmin. Jo, man kan godt sælge træ. Det er det ikke domæn af mine. Man kan få træ her, og man kan få bogreoler her. Og så er der en quest her, Nørden Bob. Jeg tænker lige hurtigt, at vi kan klare den, inden vi slutter episoden. Det er det, donator. Tænkningen. Ja, det er det. Super. Selv. Og så skal vi stå og højreklik virkelig mange gange. Okay, jeg er tilbage om en halv time. Så er der gået en halv time. Og, ej, der gik et minut, tror jeg. Et halvt minut. Men ja, vi fik simpelthen solgt det. Nørden Bob, det er en mission, som man, så kan man højreklik der. Cancelled. Okay, der er i hvert fald en quest her, og nu skal de se, vi har allerede fuldført den. Okay, jeg forstår den ikke helt, hvis man nu skriver 1 nu, hvis jeg højreklikker, okay, cancelled, højreklikker, højreklikker, så bliver den cancelled, gør den ikke? Nej, jeg forstår det ikke. Okay, vi prøver at skrive 1. Oj, der. Så skriver vi yes. Okay. Så skal vi levere bønner til ham her, Bob her. Så vi skal lige hurtigt op og hente en økse. Nu har jeg forstået det. Vi skal op og hente en økse, og så skal vi lige prøve det her. Okay, vi har hentet en økse, og så skal vi lige prøve at have noget af det her. Man skulle have 64 bønner, så vi skal lige hurtigt have skaffet 64 bønner. Det går jo rimelig hurtigt, gør det ikke? Vi er allerede halvvejs. Super duper. Så ja, man kan simpelthen også få kæledyr inde på den her server, vil jeg lige hurtigt sige. Fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne have et kæledyr faktisk. Så jeg må lige spørge Trine, om ikke jeg kan prøve at få sådan et. Det kunne i hvert fald være super hyggeligt. At løbe rundt med sådan en lille mini hund eller en mini gris eller et eller andet. Det synes jeg er meget sjovt i hvert fald. Okay, vi har en stack. Er det så bare højreklik? Ja. Så fik vi 250. Okay, lækkert. Og kan man så sælge dem her videre? Det kan man godt. Jeg kan bare ikke sælge det så mange af dem. Okay, jeg har ikke rigtig nok til at kunne sælge. Kan vi ikke lige hurtigt få nok? Og nu er den blevet reset, kan jeg se. Skal du have det her 32? Sådan der. Øj, perfekt. Så kan vi... Ej, hvor lækkert. Det var lige... Øj, det er så den forkerte shop nu, ikke? Jo, vi skal herover. Og højre klik. Super. Super duper. Vi er oppe på $1000. Det er... hvad er det? Nu skal jeg se, om jeg kan regne. Det er 2% af det, vi skal op på for at rank op til B. Så vi har simpelthen 2% bare på en video. Woo! Vi tager kun 50 videoer, før vi er oppe i B. Nemt. Ej, vi tjener jo penge hurtigere og hurtigere. Og så tjener vi jo... nu kommer vi til at løbe ind for langt op. Så tjener vi også penge med det her weed her, vi får. Jeg ved ikke lige, hvor black market er. Hvor er det egentlig henne? Det må vi lige finde ud af. Men ja, det er simpelthen Minecraft, det her. Det er den nye prison server, som jeg spiller på. Og jeg håber, at I kommer til at nyde videoerne herindefra. Fordi jeg nyder i hvert fald at spille herinde. Og jeg nyder at optage herinde. Så jeg håber også, at I nyder det lige så meget, som jeg gør. Men jeg vil gerne sige tak, fordi I har set med på den her prison video. Husk at gå ned og smid den her første episode inden for Minecraft et like, hvis I gerne vil se mere. Og så håber jeg selvfølgelig, at I vil støtte mig. Jeg er som sagt kommet hjem fra ferie nu, så... første video efter ferien. med hensyn til min vlog over for Florida, så kommer den snart op. Jeg skal lige have redigeret den. Jeg har sindssygt mange clips. Jeg tror, jeg har
flere hundrede clips, som der skal klippes sammen. Så ja, og bare roligt, det bliver ikke sådan en mega lang vlog. Jeg tror, maksen bliver 15 minutter. Men nu skal jeg ikke satse, det er dumt. Fordi jeg ved det faktisk overhovedet ikke. Men ja, det bliver i hvert fald mega sjovt at se, hvordan den kommer til at blive. Fordi jeg har arbejdet rigtig, rigtig hårdt på den. Og jeg har virkelig prøvet at optage så godt jeg kunne og gøre mit content i den video så godt som muligt. Så ja, lad os hype op omkring den her vlog her. Den kommer meget snart. Men først og fremmest må jeg lige afslutte den her video. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I har set med. Det har været super hyggeligt. Vi ses.